Fanden skal du have døren til at stå åben for? Det arbejder det samme, hun gør i morgenbussen. Fuck, hvor er irriteret over hende, mand. Hun er så lortig barn, bare lyst til at køre ned, bare. Pff, bare køre hende helt vildt ordentligt. Hvad er det derfor, jeg skal have børn? Jeg skal ikke have flere børn, jeg bliver helt 100. Øj, mand. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Velkommen til. Vi er faktisk... Folkens! Folkens! Vi er troet! Vi er bagefter i tid. Vi er bagefter i tid. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men har en eller anden årsag, så er vi bare kommet bagefter i tid. Vi er, som sagt, bagefter i tid, og vi er på vej ud af døren. Vi er på vej ned mod Hobro. Hobro med Fomombo. Er vi på vej ned mod? Men jeg skal lige have nogle sko på, ellers så kommer jeg selv ikke så langt. Det gør jeg bare ikke. Min datter skal noget, som hun mener, hun kan hurtigt. Det nægter jeg simpelthen tro, hun kan. Åh, klask, det er min mås. Hvad fanden er det for noget? Er du klar over, det var min mås, Emma? Okay. Ja. Ja, det kunne jeg godt se. Det stak det også kun lige ned i hovedet på den, så må hun straks slå i den, altså. Børn. Kunne du bare slå i sin egen i stedet for? Det er meget bedre. Den er sådan spændt op til lige. Yeah. Bare rolig, for det er stumpigt at give. Yeah. Kirsten, kan du have en rigtig, rigtig dejlig dag, lille buff? Farvel, buddebøn. Jeg forsøger bare at nøjes med at lukke den der, for der skal jeg ikke lukke to. Og så skal jeg lige sige farvel til min buff. Det var ikke der, den ville. Nej, tænkte, du vil derind, men du vil ikke derind. Ja. Okay, Emma. Ej, men det var idrætsagtigt. Kan du have en god dag, Kissebi? Så ses vi senere, god ven. Hej på dig. Dirty P. Jeg elsker dig, Kirsten. Ej. Skal du være med at overdrive? Det er fandme klammer. Vi ses nede i Hobro. Har jeg hud? Jeg mangler min busnøgle, kan jeg mærke. I mit ydre. Hvorfor er der stadigvæk lys ind ved dig? Skal du godt, jeg kommer herind, ellers så kan du bare være sådan en strømsluger, din grimme barn, mand. Har du husket dine ørepotter? Der er noget galt. Jeg mangler min. Nej, de var der. Der er ikke noget galt. Ja, så kommer det. Lad nu være med det der, din bums. Jeg lige stod og sagde det til dig, mand. Skal jeg smadre dig nu? Skal jeg flukke hun i helvede? Så det lige, hvordan jeg lige gjorde det. Jamen, far, jeg fik lige stress. Ja, og jeg får også stress af det der, når jeg skal hjem og åbne den igen, dit lille lortbarn, mand. Bare på grund af dit... Jeg får stress i min nums... Du får stress et andet sted, mand. Du har røvet begge ender, så det var lige meget. Vi ses senere, Kirsten. Hej på dig. Stakkels naboer i det her kvarter. Godt, vi ikke bor i sådan en boligblokkvarter, mand. Jeg var væk en halv boligblok, inden vi kunne komme ned i bilen, mand. Nu giver vi en ordentlig børn, mand. Ordentlig børn. Vi ses nede i Hobro. Der skal være noget underligt at lave noget. Skal vi ses? Pelle! Vi ses nede i Hobro, ja. Hey. Vi ses nede i Hobro. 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 Oh my god. Jeg skal jo have den i sort, så den matcher mit værelse. Så du er sikker på, at du ikke vil have de der solbriller, men hellere have en reol på dit ansigt i stedet for... Nej, jeg vil hellere have solbriller, så. Nå, okay, det forstår jeg nemlig ikke. Jeg tænkte, at det var en mega god idé. Rønne rundt med en reol på sit ansigt. Den skærmer totalt for solen. Det bliver mega godt, stumpe. Jeg synes, det var meget offensomt gjort. Meget, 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 hvad hedder det? Originalt. Skal lige se, om den overhovedet. Jamen, det må du lige gøre et andet sted, stumpe. Bare han skal via, han skal på arbejde, for satan barn. Ja. Det har jeg så gjort hele vejen, hvis du ikke lader mærke til det. Jeg gjorde det. Prøv at se, jeg forstår det ikke. Jeg slipper det. Og hvad der gav med de bukser der, det gjorde hun også sidste gang på de her bukser. De her jeans her, de sidder simpelthen bare så stramt, at de kravler op i tissekonen på en eller sådan noget. Hvorfor er det så, du står og retter de bukser ud? Hvis de sidder stramt, så burde de ikke sidde sådan her, fordi de sidder, jeg skal bare rette dem nedad, fordi... Så tager der fat ned i bunden for helvede. Nej, de sidder flot hernede, kan jeg se det jo. Nå ja, så de bliver våde og svine til og alt muligt. Elsker dig. Er du sikker? Nej. Ha' en god dag, stumme. Har du husket dine propper, eller er dine propper forsvundet? Okay, godt. Og hvis jeg ikke har, whatsoever. Okay. Dodos and the dodos. Ses, et stykke barn afleveret, så er vi med dem, der kørt hjem, og så over i Busselusse. Så vi kan få startet den her fantastiske hårde dag. Og nummer to holder lige dernede. Og der er ingenting. Så er vi dem, der er rullet. Jeg mangler scenen. Det er ikke nogen overraskelse. Det kan umuligt være en overraskelse. Og så der, og så der, og så drejer og kører. Yes. Jeg fik en skrivelse i går. Det ved jeg ikke, har jeg nævnt det? Jeg kan ikke huske, om jeg nævnte det i går. Jeg var bare sådan lidt, jeg synes faktisk, det var lidt skæg. Jeg tror ikke, jeg har sagt det i går. Det er sådan en dem der, jeg tænker, den er ikke sjov. Hey, Peter! Der var Peter. Peter, han kom lige der. Hvorfor ligger du der hele året? Det er fordi, jeg leger bus lige nu. Kan jeg ikke? I spiller egne buskelejen gevæsen. Det jeg vil sige, det var, i går fik jeg en skrivelse fra kontoret. Hvor i der står, Brian,
Du har fået en lønstigning på 1000 kroner. Så svarer jeg tilbage, hvorfor og hvordan har jeg gjort mig fortjent til det? Fordi jeg tænkte, hvis jeg finder ud af det, så kan jeg stige 1000 kroner hele tiden jo. Så gør jeg bare det samme igen, eller gør noget, der er lige så godt eller sådan noget. Så får jeg lønstigning. Woohoo! Så bliver jeg mega glad. Så bliver jeg sej. Jeg går stærkt ud fra, at det er i forhold til Teneriffen, fordi den følger de derinde. Så jeg går ud fra, at der har været nogen til lønforhandlinger af en eller anden art, som har med 3F eller et eller andet. Og så er Teneriffen sten, og så har vi alle sammen fået lønforhøjelse. Jeg tænker, det er sådan, det foregår. Jeg har aldrig rigtig gået op i den slags. Alting bliver dyrt alligevel, så ens penge de forsvinder i et stort skattefarhul og ned i, hvad fanden er det hedder? Det der, I ved nok, det der. Hvad hedder det? Jo, livet. For at leve, er du nødt til at kaste mange penge efter det. Og der er den der hedder forbrugsvaner. Brændstoffet bliver dyrere, maden bliver dyrere, alt bliver dyrere. Og der er egentlig ikke rigtig nogen, der stiger i løn. Det er så nok først nu, vi stiger i løn. Jeg tror nok, vi plejer at stige omkring 500 kroner. Kan selvfølgelig godt være, det efter skat, at det er 500 kroner, så du får 1000 kroner. Det lyder bare så godt. Men det får du. Du får jo 1000 kroner, men så kommer skattefar. Nom, og spiser halvdelen af dumme svin. Men igen, vi skal heller ikke brokke os over skattefar, fordi han sørger altså for, at vi har nogle veje at køre på. Han sørger for, at der er et hospital, hvis vi bliver syge. Han sørger for, at der er skole til os, når vi er unge og skal lære noget. Og han sørger gudjømme også for, at der er plejehjem til os, når vi bliver gamle. Måske skulle man oven i købet børne-, ungdoms-, vuggestue og børnehave. Og du måske ikke altid brokker så meget, som vi går og gør engang, men jeg har sgu alligevel noget at være glad for. Og som vi synes, det er mange. Jamen det er vores hårdt tjente penge, jo, men de kommer dig til gode i den sidste ende, når du står og bliver gammel og ikke kan få hverdagen til at køre rundt alene. Og så kommer plejeforældrene, skulle til at sige. Kom plejeforældrene lige og klapper lidt på og siger, you do good job, yes. You do so good. Det jeg vil sige, det var bare, at de der dimser der, dem der kommer og passer, dem der kommer, hvad hedder de? Hjemmepleje. Det var noget med pleje. Plejeforældre. Ej, det var det så ikke. Men forældre, de bor jo hjemme også i samme hus. Så jeg kan godt se min tankegang faktisk. Jeg kan godt forstå, hvor jeg vil hen med det. Jeg er på vej den vej. Jeg er på vej over i Busselusse. Og ikke mere snak om skattefar. Den kan vi tage op på et andet tidspunkt, tænker jeg. Så har vi noget brok os over igen en anden dag. Åh, det bliver så fedt. Jeg glæder mig allerede. Woohoo! Så slår vi lige. LOC, vær lige stille. Vær lige stille, LOC, ikke? Hvad har du så hørt efter, Knight? Jeg er over i bussen, og jeg er på farten. Det var fordi, at tiden var rundt derfra, så allerede hjemmefra. Så jeg forsøgte at indhente lidt ude på vejen, hvilket er mega ulovligt. Det ved jeg godt, og det er fordi, jeg er sej. Så må jeg godt, eller? Nej, det må jeg ikke. Hvis politiet opdager mig, så må jeg ikke, men når det ikke bliver opdaget, så er det aldeles ikke noget, jeg anbefaler. Sidste gang, det kostede mig jo 3500 klip i kortet, fordi jeg tænkte, det her, det er der ingen, der opdager. Ej, jeg sad faktisk ikke og tænkte sådan. Jeg tænkte slet ikke på det, jeg foretog mig. Jeg tænkte faktisk mere på, der var en bus nede foran mig, min datter sidder og snakker, hvad skal jeg gøre i fremtiden, osv. osv. Fordi det der, lige den dag, hvor jeg var ved at flytte min datter, der havde jeg mange andre tanker i hovedet, end lige det, nok det, jeg burde have haft fokus på, hvilket var det, jeg lavede. Jeg er på vej ned efter det første skolebarn. Vi har allerede lige ramt svinevejen. Miljøsvejen. Nej, grusvejen. Yes, det var det, den hedder. Det er en vej, den sviner altid min bus til, og jeg er simpelthen så glad for den. Jeg er så glad. Der er ikke noget, jeg er gladere for, end busser, der lige kan svine. Eller vej, der lige kan svine min bus til, når jeg nu har vasket den og sådan noget. Og det har jeg ikke gjort alene. Hvilket minder mig om, at jeg måske have fyldt på den nøgle der, og så måske ned i den vaskehal en gang til fornyelsen i nærmere 10 i hvert fald. Det vil jeg vel ikke sige, jeg ved dernede. Det er faktisk. Jeg synes, det gang, der gjorde det i hånden. Altså, jeg blev ikke gladere af det. Det gjorde jeg ikke. Jeg synes ikke, den blev pænere af det. Det synes jeg heller ikke. Det synes jeg aldeles ikke. Nej. Jeg kører ned efter første skolebarn, og så ses vi, når skolebørnene er afleveret. Jeg har sådan lidt, det er onsdag i dag. Yes, Brian. Det er onsdag i dag. Hvad så, Brian? Hvad vil du sige ved det? Jamen det er, der er jo som regel ikke særlig meget på kortet, medmindre der er sket noget, jeg ikke har lagt mærke til. At der er kommet en forandring. For jeg plejer at have skolebørn morgen og skolebørn kl. 12, og så skolebørn kl. 15. Og det er det? Yep. Så så ved jeg ikke mere. Der er ikke noget nyt som sådan på under solen på den konto. Så det er hvad det er i dag. Så tager vi og kigger på, hvad vi ellers skal lave. Vi skal redigere. Ja. Vi skal skrive skolebørn, ja. Det har du sagt. Jamen, så er der egentlig ikke mere at sige. Så kører jeg over efter dem, og så ses vi, når der skal tankes. Eller lige før. Vi ses efter skolebørnene, hvis der kommer noget andet. Så ses vi der. Jeg skal nok finde ud af det. Vi ses lige efter skolebørnene. Sådan her. Slut den der, Brian. Sådan. Så er skolebørnene i problem, så det er jeg godt sige, når det er bare fedt. Så skal jeg lige love for, hvad sker der så? Jamen det ved jeg sgu egentlig ikke, hvad sker der så? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Der sker jo bare, jeg piller mig lige i næsen. Fuck, hvor hyggeligt. Yes, yes, yes. Det var hyggeligt.
Jeg keder mig. Kan I mærke det? altså, det er altid de forkerte tidspunkter, jeg har sådan super meget energi på. Når jeg keder mig, får jeg super meget energi. Når jeg skal lave en masse, og dræner mig selv for energi, det er... Det er dumt moralsk. Ja, det kan jeg love dig, hvad det er. Og det er mega irriterende at stå med. Faktisk frustrerende. Fordi når man så gerne vil lave noget, så er det altid sidste øjeblik, man får det lavet. Oha, det er træls. Jeg har afleveret skolebørnene på vej over på tankstanderen, og jeg er på vej hjem. Hold op, der er en der ved grøften der. Og gudjømme kom der op igen. Hold kæft for sejt, mand. Okay, det var faktisk lidt syret. Altså, man skulle tro, der var dybt derude, ikke? Sne og alt muligt, så tænkte jeg sådan lidt, hvad har det været for en køretøj her? Du ved, en firehjulstrækker, så er det heldigt, det var det, man sad i. At man så kunne komme op igen derfra, fordi jeg kunne forestille mig, jorden derude, der var blød. Så man blød. Sne og våd og vand og sne, våd, vand, våd. Ej, sne, tør vand. Våd og tør vand. Jeg vil så gerne sige et eller andet fantastisk, vigtigt, spændende, livsbanebrydende for jer. Men det er så ikke blevet tilfældet. Det er ikke tilfældet. Og så snakker jeg lige med en taxaman her i morges. Han er begyndt på det, som jeg gerne ville have begyndt på. Det gjorde han ikke aftes. Og derfor så var han bare helt færdig, kvistet, smadret. Hvor langt er du, Brian? Jeg er ikke engang kommet i gang endnu. Jeg har bare gået og tænkt på det, snakket om det og alt muligt andet. Og det er noget puls. Jeg spurgte om noget puls. Og det er ligesom om, at jeg ved ikke, hvor meget jeg skal give det. Jeg skal have hvile hver anden dag. Så spørgsmålet bare, om jeg skal træne en anden muskelgruppe, eller om jeg decideret skal slappe af den dag. Men jeg tror bare, det kunne godt være godt for min krop, fordi jeg er i en situation, hvor jeg har fået ondt i lænden, fordi jeg måske har ondt i mit knæ og går lidt anderledes. Eller også så er det simpelthen, fordi jeg slappede så meget af i søndags. Det kan min lænd simpelthen ikke tåle. Jeg vidste simpelthen ikke, at min lænd ikke kunne tåle til noget. Lortet lænd, den er bare sådan mega følsomagtig. Nej, jeg gider altså ikke lægge hernede hele tiden. Det er bare så hårdt på måden. Og så går den i stræk. Ja. Så det kunne jo godt være at få lidt rørlighed i kroppen, tror jeg kunne være godt. Tror jeg. Det tror jeg. Det kunne være godt. Men det kræver altså også, at man kommer i gang. Og ikke bare snakker om det. Men det er jo ikke, fordi jeg skal ned og løfte jern eller noget som helst. Det gider jeg slet ikke. Det er bare for at røre mig noget mere. Der var en gang, og det er så sørgeligt at sige det her, ikke også? Men der var en gang, at barn i mit ur her... Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er... Nu prøver jeg lige at pause billedet på den tidspunkt. Der er sådan en barn nede i bunden, yes. Den har jeg på et tidspunkt kunne fylde op på 110% i løbet af en dag. Og da jeg var både arbejdet og... Hvad gjorde jeg så? Da jeg både arbejdede og trænede, der fyldte jeg den op på 200%. 220-200 noget deromkring. Altså jeg motionerede mere end hvad jeg skulle. Men problemet var bare det, jeg holdt ikke hvile hver anden dag. Og det jeg er bekymret for, det er det der med at melde dig til noget, og så ikke holde ved det. Ikke holde det ved lige. Ikke gøre som du, ja, som du selv ønsker et eller andet sted. For du ønsker det jo gerne, men det er bare mega svært at gå derned. Men jeg ved også et eller andet sted, når du først kommer i gang, så de dage, hvor du ikke er dernede, der har du energi til mange andre ting, siger de. Kloge. Jeg har hørt om folk, der løber maraton temmelig tit, fordi de træner så meget, som de gør, at de har sådan et højt energiniveau de dage, hvor de ikke træner, at de gør alt det andet, de får forsømt. Så som rengøring og den slags. Altså, det kunne da være rart nok, at man ikke står og tænker, min hjerne i forvejen siger, at jeg gider ikke rengøring. Rengøring stinker. Og selvom det er mega rart og godt og lækkert, og hold kæft, det er dejligt, når man er færdig med det. Okay. Det er bare typisk kollegaer, de kan bare ingenting. Altså, de er helt handicappede, dem der. Og det var faktisk en kollega med dem. Det kunne selvfølgelig godt være, at idioten sad... Undskyld mit sprog, men jeg ser det som en idiot, når man sidder med snuden i mobiltelefonen, ikke også? Og så sidder jeg og laver det her. Jo, det var derfor, jeg anskaffede mig den der arm for dalen, folk, ikke også? Jeg har jo snakket med en, der skulle lave noget 3D-print til mig. Det er ikke rigtig blevet til noget. Og jeg har ikke rigtig hørt tilbage fra ham der, Dennis. Så jeg tænker, det her det fungerer fint nok. Vi har den her en vinkel. Den er vi glade ved. Og den er vi glade ved. Og så bliver det sådan. Så må jeg så lave ulovlighederne de dage, hvor jeg tænker, det her, det skal I se. Det her, det bliver godt. Det her, det bliver spændende. Det her, Eller alt er bare spændende i min verden. Det bliver så spændende. Det bliver så godt. Det bliver så godt at komme i gang. Det bliver spændende at komme i gang. Så har jeg fået den her spændende pakke. Den er bare så spændende. Jeg glæder mig helt vildt spændt på at få den åbnet op. Jeg glæder mig helt vildt spændt på at få det her over i computeren, så er vi spændt på at se, hvordan det kommer til at tage sig ud. Ej, hvad er det? Mig er spændt. Prøv lige at komme med nogle nye tillægsord, folkens. Det hjælper med at finde nogle andre ord at bruge i de her situationer, hvor ting de er spændende.
Det kunne faktisk være rart. Nogle ord, som jeg ikke har tænkt over, at man også kunne bruge eller benytte sig af. Er der ikke ligefrem glat, jo? Det havde jeg så regnet med. Jeg havde regnet med, at nu skøjte bare. Wow! Lige forbi det sving, vi har i gang med her. Den her vej her, monsterglat, når det bare er is eller frost. Den anden dernede, der er ingen problemer. Stod vi så fint fast. Her i vinter, dengang vi fik alt det sne der, der var en eller anden lille pige, der sad fast her i sin Peugeot. Jeg sad godt nok overvejen, at jeg skulle springe ud og skubbe hende og sådan noget der. Mundhæk, hun havde ringet til en eller et eller andet, der ligesom kunne komme og assistere hende. At der er eddermame glad for den køretøj her. Bortset fra, at jeg har siddet fast to gange i år. Men det gjorde jeg faktisk også sidste år, men det var to gange samme dag. Ja, det var to gange samme dag. Det gik eddermame stærkt. I år, det var så to forskellige tidspunkter, men samme sted. Ikke eksakt det samme sted, men første gang, det var fra toppen af hans indkørsel. Og anden gang, det var halvt nede i hans indkørsel. Og det var fordi, jeg valgte at bakke ned, fordi jeg anede ikke, hvordan der så ud dernede. Når jeg kom ned til selve huset, har de fået ryddet gården? Har de fået ryddet plads til, at jeg kan vende dernede? Eller har de bare fået skubbet lidt sne over til siden? Sådan, så min bus, der skal tage en 300-360... Jeg magter det bare ikke. Det gør jeg ikke. Så jeg tænkte, jeg bakker lige ned, så ryger jeg lige ind over en snetop, jeg ikke kan se. Så kunne jeg hænge der på maven. Så var der lige en far, der kom ræsende forbi og sagde, jamen jeg er ked af, at jeg har ingen ræb, jeg har ingenting, jeg kan ikke hjælpe dig overhovedet. Nej, det er okay, det er så fint. Tusind tak for dine tanker og så videre. Men nu hænger du der så. Ja, det gør jeg jo så. Det har du da fuldstændig. Tak for info. Ikke fordi jeg ikke selv havde opdaget det. Nej, men det er godt lige for det konstateret, fordi jeg var også lidt i tvivl om, at jeg lavede dig. Det må jeg sige. Okay, så har vi været mange ting omkring igen. Vi har været omkring min taxaman, der er begyndt at træne og flage musklerne, og mig selv, der står stille. Og han er gået ned til det, der hedder Pure Gym. 270-80 kroner om måneden, så har han fri afbenyttelse af det. Det kan godt være, det man skulle bare komme i gang, i stedet for at snakke om det. Og sådan er det jo også med det her YouTube-fordelen. Bare komme i gang. Less talking, less thinking, just do it. Som den kære Casey Neistat, han har tatoveret på sin, er det hånd eller arm eller et eller andet, just do it. Og det han er fuldstændig ret i. Hvis du ikke gør det, så kommer du ingen steder. Og det der med at tænke for længe over ting, det er også noget pølse, det skal man heller ikke gøre. Der er nogle gode livsråd, og det der just do it er faktisk en af dem. Bare gør det. Bare tag det roligt, og giv dig god tid, vinder det nok. Jeg gav min datter en sang på hjernen i morges. For hun har givet mig en sang på hjernen her den anden dag, så jeg synes faktisk, det er helt okay. Jeg synes, det er helt okay. Så er det en elektronisk Renault, der ligger foran. Jeg synes nu godt nok, den der cykelstribe der, eller den der cykelstyr, eller mustache, eller hvad man nu skal kalde den. De er lavet på Magana, eller på Talliman, synes jeg er fed. Det er en stribe lys, jeg godt gad have på min vogn. Der er jeg misundelig. Så er jeg misundelig på det der bright white light, det der brid hvid mid. What, Brian? Brid mid hvid. Hvis du det, har du ikke hørt om det? Kender du ikke det? What? Stærk, kraftig, hvid lys. Jeg synes, det er så lækkert, og det skinner reflekser så meget bedre op, og det er bare lækkert. Det er bare guf. Det er nam. Så derfor så kører jeg tit rundt med min egen, men så bliver jeg åbenbart forvekslet. Altså, jeg har sådan to ind i midten af Renault Clio, hvis jeg ikke vidste det. Men når jeg har dem tændt, så har mine røde baglys også tændt, så derfor tør jeg godt køre med det. Men jeg kan blive så ham, når jeg ser dem, der ikke har det. Kør op til mekanikeren. Bed ham om at få aktiveret din baglys, når din diode er tændt, eller de der dimse ude foran. Det vil jeg ved med, at han godt kan finde ud af. Han sætter en computer ind, og vi kan sågar sørge for, at det kun er én dør, der bliver åben på din nøgle. Altså, hvad de ikke kan finde ud af, når de først kommer derind, det er helt vanvittigt. Hvad var det, jeg ville sige? Det var det lys vil jeg gerne have på min egen bil. Og bare den smule lys, jeg har, som er to styks på den her længde her, de skinner reflekser næsten længere op ud, end mit kørelys, det gør. Så når jeg så smider lang lys på, så er der ingen tvivl om, at det er det bedste. Men jeg kan faktisk se reflekser længere ud, selvom lyset ikke er skarpere eller stærkere, for det lyser ikke mere vej op. Så det er træls, når der lige kommer en modkørende. Han ødelægger mit nattesyn, som jeg egentlig har fået indstillet sammen med de lygter der. Altså, indstillet. Jeg gik lige over til mekanikeren, og fik lige indstillet dem, og det blev bare så godt, det blev så fedt. Så havde jeg bare de bedste øjne i byen, og så kom der en eller anden pære, og så... nej. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det. Men jeg prøver virkelig. Jeg prøver, og det er det, der er det vigtigste. Vi er over på tanken. Gæt en gang.
sing-sang. Der er to streger brugt, og vi skal have to streger på. Det vil sige, at vi kommer op over 20. Vi kommer op over 20 i dag. I går lagde mærke til, den lande lige på omkring 43. 18,43, tror jeg, det var. Det sidste tal, jeg så. Jeg tanker lige, og så tyrer vi hjemover. Og så tror jeg, jeg har brug for at høre noget musik også. Det har jeg brug for. Det har jeg brug for. Det vil sige, at det næste, vi ses, det vil faktisk være ved 12 børn. Med mindre, der kommer noget i mellemtiden. Okay, da. Okay, da. Miserable. Okay, da. Okay, da. Okay, da. Nu vil jeg dele lige med musik. Jeg beklager meget, men det vil jeg. Jeg kan godt mærke, mit humør var godt. Men vi kan lige så godt holde det godt, ikke? Okay, jeg kan ikke huske, hvad det var for noget, der spillede sidst. Okay, det virker nogen gang. Eller også er det, fordi jeg er for hurtig her. Hvad er det for noget, pisse? Ja, den gider vi køre. Den gider vi heller ikke køre. Monkey Range. Monkey Juice. Åh, ja. Se, det kan jeg. Det er... Den kan jeg godt lide. Vi ses derhjemme. Sikkert er noget ævl at sige, Brian. Vi ses ikke derhjemme. Nej, det gør vi ikke. Vi ses jo 12 børnene. Undskyld, min fejl. Min fejl. Der er sket det, vi i min branche kalder forudset. Nej, det er ikke helt rigtigt, fordi den var sød at melde ind en time, før jeg skulle køre. Eller en time, før jeg faktisk skal samle op. Og jeg er på vej ned til Hobro for at samle op dernede. Der skal jeg samle tre forskellige op. Og så er der nogle af dem, der skal til et eller andet sygehus. Men jeg tror ikke, det er Hobro sygehus. Det lader jeg faktisk ikke mærke til. Jeg lader mere, mere mærke til. Det kunne godt være sygehus syd. Det kunne faktisk godt være sygehus syd, de skulle have ved. Men to sæder og en kørestol, så vidt jeg kunne komme frem til. Så det er... Der kører vi skis med lige ned og får fundet dem, vi skal bruge til det. Normalt så plejer onsdag at være en af de dage, hvor der ikke sker en ski. Ikke en ski. Så jeg får ingenting at spise til middag, hvilket jeg bliver lidt irriteret over. Fordi så ved jeg, så er der en krokket Brian senere på klokken. Og det er bare aldrig sjovt at være Brian, når han er krokket. Krokket. Eller utilfreds med det hele. Surmulagtigt. Men det går nok. Kan nok klare den sammen også to. Det har jeg besluttet mig for. Så selvfølgelig gør vi det. Jeg er på vej mod Hobro, og så kører jeg mod Sygehus Syd, efter at have samlet tre personer. Og der er måske en af dem, der skal af ned i byen, det ved jeg ikke. Det virker ikke, som om han skulle så langt en af dem. Der var ordentlige fliser, den der. Og så var de jo store fliser, der var der ordentlige. Der var mega store fliser, der var ordentlige fliser, der var ordentlige fliser, der. Så jeg tidligere har sagt det før og siger det igen. Køb mig Hobro! Okay, Google. Jeg er lige nået at læse af ude på... Jeg har lige læst af ude på... Hvad den hedder? Ude på City Syd. Den ligger lige der. Og det var både i den ene og den anden ende. Nu skal jeg så over og hente en person over i Visse. Jeg aner ikke, hvor det ligger henne. Hvis det er Visbjerg, det ved jeg heller ikke engang, hvor det ligger henne. Jeg mener det faktisk, det ligger i den anden retning. Men GPS'en følger den her vej ud, så tager vi den vej ud. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg aner ikke, hvorfor og hvordan det ledes. Men jeg har fået en masse kørsel her til formiddag. Og det passer mig bare ikke. Det ligner ikke min onsdag. Jeg kan godt lide min normale onsdag, hvor der ikke er alt muligt lort på køretøjet. Men det er sådan ligesom den dag, jeg glæder mig mest til. Det er den dag, hvor der ikke sker noget. Det er den dag, hvor jeg slapper af. Men det får jeg ikke lov til. Nej, tak endt til. Tak for lort. Tak for skravl. Tak for... Og nu er jeg bare sulten. Nu er jeg bare sultan. Så nu er det træls ved mig. Nederen nok. Jeg må nok hellere holde øje med, hvor jeg skal hen af. Vi kører lidt vej der. Vi ses, når det her engang er overstået. Og formodentlig lige før skolebørnene. Yay. Vi kørte med den her herre. Det var ovenikøbet en på jul. Ham har jeg kørt før. Det var en gammel kending. Kending. Og det vil sige, at det er en, vi har kørt med før. Og når vi har kørt med dem før, så kender vi dem jo. Og det er jo faktisk rigtig længe siden, eller synes jeg personligt, det er længe siden, jeg har kørt med ham. Fordi jeg vidste, at hans protese, var begyndt at gå godt, så nu kunne han selv køre bil, og han gik bare og glædte sig til at komme til at køre sin egen bil og sådan noget. Men nu var han så i den situation, at protesen, den gamle, var begyndt at drille, så han var for at kigge på en ny protese. Og det er han faktisk ret glad for. Det er et system, der virker rigtig godt, siger han. Og godt begejstret for det. Så det er mega godt. Jeg er nu på vej over efter mine skolebørn. Og jeg skal sådan set bare lige ind i rundkørslen ud af første vej, og så er jeg oppe ved Storskolen. Så det er rimelig tæt på. Jeg har kørt ham fra Aalborg af. Nu vil han have mig rundt der. Han var lige nede i byen for at vinde, og så kørte det ud på. Kørte han for langt, eller? Han har allerede fået sin opsamling. Hvad sker der? Nå. Han er nok på vej. Han kører for langt, jeg ved det ikke. Han er vågnet op i panik og tænkte, jeg kører bare. Han kom flyvende ned over det flyver, eller flyhop, det hedder det ikke, det hedder et rumpel. Så kom han flyvende ned over. Storskolen, børn, 12 børn, der er 11 minutter til, de skal hentes. Og så i dag er det forresten onsdag, så jeg skal faktisk have hende på et eller andet tidspunkt i dag. Så skal jeg samle min datter op nede ved togbanen, og så skal jeg sådan set bare, ja, du ved, til møde med min datter. Der har vi
der ved den der blå, grå tinges der, den kører lige lidt frem. Yes, tak. Og så har vi en lærer, der står der og laver et eller andet. Sådan der. Okay, sådan der. Jeg skulle gerne. Nej, nu kom han op i sne. Dakkels fyr. Det var ikke med vilje. Nej, det er altså aldeles ikke med vilje. Nå, er det så ham her? Skal han have lærer? Nå, lærer os og Leo skulle gå sammen. Okay. Så kører jeg 12 børn, og så må vi se, om jeg finder noget at spise. Og inden jeg har set mom, så er klokken jo 15, og så skal mig og min datter. Så skal min datter sådan set køre med. Nej. Ja, lige præcis. Nej, det også. Larmerøven skal med. Hun plejer som regel at være rimelig stille, når der er skolebørn i bussen, så det finder jeg. Lige den periode, der får jeg lige en stille stund. Og hun har propper med, så kan hun lige få proppet dem i øvrigt, hvis hun har lyst til at være træls. Jamen, jeg har sådan lidt, vi maler altid lige fanden på væggen, bare lige for at være sikker. Og så skal vi lige have åbnet døren, for jeg har to elever, jeg skal have med heroppe fra. Det er lidt svært at se, men folk de snakker, når de har munden ind foran hånden og noget. Så er vi ude at køre igen. Jeg har smidt skolebørnene af. Der var faktisk kun én. Ham har jeg smidt af. Og nu kører jeg så op til Skørping igen. Fordi oppe i Skørping, der skal mig og min datter så som sagt til samtale. Hvad havde den der Tesla regnet med, at den kunne køre længere? Den er meget forvirret, den Tesla der. Den vil gerne ind have strøm på, men den kan ikke finde ud af, hvordan den kommer ind. Så det bliver da sjovt at se, om den overhovedet finder en løsning på det problem der. Det eneste, jeg sidder og tænker på, det er jeg lidt sulten. Det er måske egentlig. Det kunne egentlig godt være, at jeg var lidt sulten. Det kom jeg egentlig lige til at tænke på. Jeg tror, jeg er sådan lidt sulten-agtig. Vi kører lige her, og så får jeg noget at spise. Så ses vi senere, lige inden jeg skal hente min data. Jeg fandt lige lidt vand og sæbe, så nu har jeg fået poleret brillerne. Det tror jeg aldeles, at de trængte til. Så nu er de pæne rene igen, i stedet for at grumse plettet og alt muligt andet. Og så ser man sådan en masse ting, der måske slet ikke er der, og tror, man ser syne og sådan noget, når man er ude i tyr. Det er ikke så godt. Jeg har fået noget at spise, det var dejligt. Nu kører jeg så over til Skørping over ved toget, futteren, og venter på min datter. Sådan, så vi kan komme over til det, vi skal over til. Det vil jeg simpelthen køre over og gøre nu. Så kan det være, vi lige når at sige hej til den bitte, inden vi stiger indenfor. Og så siger vi nok hej igen, når vi har været derinde, og vi er stegen udenfor, inden vi samler skolebørn op. Fordi der har vi samtidig måske også lige lidt tid at give jer. Alt efter, hvad klokken er. Vi ruller. Åh, den er så god, den der. Den vil jeg gerne høre forfra, tak. Ja, for helvede, den vil jeg så meget gerne høre. Let it all out. These are the things I can do without. So come on, I'm talking to you. Come on. Waka, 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 waka. Sådan der, mit barn, det er på vej hjem. Eller på vej ind i køretøjet lige om snart. Lige om snart, så er barnet på vej ind i køretøjet. Den er 28. Hvorfor løber du ikke, mand? Lortungen, der er flat, mand. Kom, det er lortungen, der er flat, mand. Bare skal lidt lortebarn ud. Det skal jeg sgu nok gøre, lidt lortebarn. Vi skal lige have sat den her på lydløs, så vi ikke får ballade. Og jeg vil tjekke noget ud. Det kommer jeg ikke langt med. Altså, hvor fanden det er, lortebarn, mand? Og klarer jeg kraftig helvede, fuck. Ja, man smager lidt, ja, mand. For din lille skubat! Hvad med det, du går og elsker? Det var bare mig, det er Jesse. Nå, elsker du dem? Ja. Fy for satan, så er der lidt. Åh, du er sindssygt. Ja. Jeg troede sgu da, jeg skulle tage at falde ud af bilen. Ja, men så må du kraftedeme lave at holde ordentligt fat, dog. Okay. Hvor er min bærbox? Det ved jeg ikke, i dine ørebasser. Hvad så, Dags? Dags! Goddag. Dags, ja. Jeg tror, jeg tabte min bærbås. Ja, det var ikke så godt. Så er det godt, det kun kostede 149 kroner. Det var det faktisk. Så hvis det havde 2.000, så jeg smadret dig, mand. Fuck, jeg havde smadret dig så hårdt, mand. Jeg passer jo på dem, men så godt passer jeg ikke. Nej, åbenbart ikke. Ej, uanset om du passer godt på dem eller ej, så smadrer jeg. Nej, men det er fordi, jeg har proppet dem i min lomme, men så er de jo meget kaldet ud, tror jeg. Fuck. Nej, de måtte være. Jeg vidste ikke. Nej, aldrig. Du vidste ikke en skid, gjorde du? Jeg sørger mig altid for, min jakke og sådan noget dyre. Ja, det var fordi, jeg havde glemt at proppe dem. Det tænker jeg også. Du er meget ansvarlig et barn et eller andet sted. Det er fordi, jeg snakkede med Jessie om, at hun har fået langt hår på ryggen, eller hvad? Nej, så sagde jeg til hende, at hun kunne altid ringe til mig selv. Lige meget, hvornår hun har brug for det, så kunne hun altid ringe til mig og snakke. Oh. Og så sad der sådan en mand, jeg tror måske han var 28 eller sådan noget. Han sad bare og smilte til mig, fordi han synes bare, du var mega lækker tænder, eller hvad? Nej, jeg tror det var fordi, at jeg sagde det til Jessie. For hver gang jeg sagde det til Jessie, så smilte han til mig. Det var sådan et sådan et anerkendende smil, som i ej, hvor godt, at du gør sådan i stedet for, ja. Fordi jeg kunne se, at han havde én R på de så. Jeg ved, han lavede det gamle Emma-trick der, hva'? Ja. Han har sikkert også smadret sin, tror du ikke? Ja. Ja. Og så sagde jeg også til, fordi Jessie, hun snakker sindssygt meget. Så sagde jeg sådan, Jessie, må jeg godt lige få noget til at sige noget til Jessie? Og så sad han bare og gjorde sådan.
Han var mega sød. Nå. Mit hjerte smelte. Jeg skulle lige have givet en krammer, en knus og en møs på mosen, eller hvad? Det var hver gang, jeg sagde til Jesse, at det var heller ikke... Okay. Sagde du så Jesse hele tiden? Sagde du Jesse navn? Ja, jeg sagde. Og det ja. Kunne faktisk lige så godt være en dreng jo for andre, for nogen der bare sidder og følger med. Med mindre I snakkede om piger, tænkte jeg, gjorde I det? Nej, men jo, vi snakkede om piger. Ah, okay. I snakkede om piger. Jamen, vi snakkede og også om du skal piger. Huske, at Jesse kan jo godt lyde som mandenavn. Det tror jeg ikke. Hvad? Du kunne se, at jeg snakkede til hende, som om hun var en pige. Nå, okay. Ja. Som om hun var en pige, okay. Fordi, altså, to piger kan godt sidde og snakke om piger, men hvis man ikke kan se den anden part, og man hører navnet Jesse. Nej, jeg sagde også navnet Miley. Ah, okay. Miley og Jesse. Jesse og Miley. Det kommer ikke så meget ud, de to høns. Men så sagde jeg også det med hendes angst, og så sad han også bare og smilede til mig. Nå. Ej, han er godt nok en flink fyr, hva'? Ja. Yeah. Så, far, det var for langt. Så har barnet og jeg i MMA lige været op og have en samtale med de der banditter der, der sidder inde på den der kontor, der laver kontorting. Og det var familiegruppen kontor. Det var ikke op på firmakontoret, hvor de sidder og laver. Der laver de også kontorting, men det er ikke det samme. I dag var der en pige med, som hed... jeg ved ikke, om jeg har fortalt, hvad manden han hedder. Så det er manden, man jo ikke sige. Nej, lige præcis. Det er også det, jeg tænkte, om man må sige. Rene! Eller... Louise! Men det har jeg aldrig sagt. Ah, det kan du tro. Okay, prøv lige at få bussen i orden. Og barnet var bare helt vildt glad og sladrede den hele vilde masse om, hvor ond hendes far var til daglig. Kan jeg godt gå over og smide den her ud? Ja, det kan du dele nemt tro, du kan. Du skal bare se at skynde dig lidt, fordi vi skal videre i livet. Men det er så barnet, og barnet går sin vej nu. Okay. Retarderet. Retarderet super. Nå, okay. Retarderet super alligevel. Yes. Og der er egentlig ikke så meget at sige, enten barnet sidder og sladrer en masse om sin onde far. Jamen, og hvor lille luder han om. Ja, hvor lille... Ej, jeg ridser på hele din bil. Det er nok, fordi du har gjort det, ikke også, din rise barn. Tag nu lige luk den der, mand. For helvede, så sæt den ordentligt ned i. Så har du tisse på sædet også. Hvad er det for noget tis? Hvorfor har du tisse på sædet, din gris? Jeg tror, det er ice tea. Din tisbarn. Tisbarn. Nej, det er ice tea. Jeg har spildt for mig her. Luk så den dør, Emma, for helvede. Hvad fanden skal du have døren til at stå åben for? Det er akkurat det samme, hun gør i morgenbussen. Fuck, hvor er jeg irriteret over hende, mand. Hun er sådan en lortebarn, man bare lyst til at køre ned og bare... Og bare køre hende helt vildt hårdt ned. Børn. Er det derfor, jeg skal have børn? Jeg skal ikke have flere børn, men jeg bliver helt under. Øj, mand. Den her, det giver mig overhovedet ikke vand på. Nu kan vi køre hende ned, faktisk. Det synes jeg er blat. Klam, du bliver ramt. Det kan lide det. Så kører vi op og henter skolebørn klokken 15 her. Ligesom vi plejer. Og så bliver børnene bare glade, for så kan de komme hjem. Og så kan jeg blive glad, for så kan jeg komme hjem. Jeg har selvfølgelig ikke lige den der halv time uden den der i dag. Jeg har faktisk langt længere tid med den i dag, og det er faktisk lidt uhyggeligt. Men der er ikke noget at gøre. Det er sådan livet er. Og jeg må bare lære at leve med det, fordi jeg er bare sådan en stor dreng. Jeg har ikke lyst til at være stor dreng. Åh, lad os da bil. Vi når det. Der kommer lige en lasterbil mere. Kommer en lasterbil. Det er en af de små trailer, en lasterbil. Jamen, de har lavet nogle dejlige dybe huller herinde, som jeg godt kunne tænke mig, de gravede lidt til. Men det gider de ikke. Godnat, og sov godt. Og så kører vi lige over den her side, fordi så kan jeg se... Jo, det må jeg heller ikke sige. Så kan pigebarnen nemlig se, at det er mig, der har parkeret herude. Fordi vi er nemlig på stykker efterhånden, der bakker ind fra mit firma. Hvilket jeg egentlig er meget begejstret over, fordi jeg troede kun, det var mig, der bakkede ind. Og det har det altså været. Sværge, det har været mig. Udelukkende mig, fordi jeg er sej. Eller noget. Vi henter skolebørn, og så snakkes vi ved efterfølgende. Jeg har læsset børnene af og er alene med den der barn derovre. Den skal så åbenbart med hjem, for det er jo min barn, havde jeg næsten glemt. Jeg overvejede, hvor er din adresse henne? Der er noget galt. Jeg mangler at sætte barnet hjem, det gør jeg så åbenbart ikke. Det er bare min egen. Så jeg er på vej hjem. Vi skal hjem og have det samme som i går. Rester. Woohoo! Og det bliver bare dejligt. Jeg skal hjem og redigere en delens masse. Og så skal jeg woohoo! Ud at handle, hvilket jeg har glemt. Ej, jeg kan bare lige stjæle lidt af barnets uggejurt. Og så prøver jeg lige, om jeg kan presse det ind i morgen. Ja, det prøver jeg lige. Nej, jeg vil godt have yoghurt. Ja, du kan også få yoghurt, men der er stadigvæk yoghurt nok til at spække to din bums. Nej, der er ikke så meget yoghurt. Åh, der er kun lige til dig, og så til mig. Der er nok til én. Og så til mig. Ja, så til mig.
Der er åbenbart ikke nok. Så må barnet tage op og handle. Jeg gider ikke. Hun har ikke støvsuget i 14 dage, lige så mange netter. Ja, så er du stille. Jeg er på vej hjem og skal hjem og spise, og så er det sådan set det. Og så vil jeg gerne have lov at sige tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede ind. Og så husk at holde den flyvende lige til Monchelli eller til morgen. Ej, sådan helt seriøst. Prøv lige at se min barn. Hun sidder og læser. Hun er helt vildt begavet. Hun er helt vildt boglig. Jamen, jeg gider ikke læse noget. Bogstavelig. 4 sider. 4 sider i en engelsk bog, som hun overhovedet ikke kan lide. Altså, hun kan bare ikke lide den engelsk bog der. Vi tager lige ind foran ham her. Firehjulstrækkeren her. Så må vi lige se, om han er lige så effektiv i optrækket, som Jan er. Åh, en sej bil! Ja, det er en Dodge. Det er en Camriana, dog. Trækker vi den hele ud i gearen, kan I høre det? Wow, vi er oppe på 80. Vi må faktisk ikke køre stærkere. Han føler stadigvæk, mand. Han er lige i glå. Han er iskølig, mand. Han har sin Dodge. Og jeg kommer Dodge. Dodge, jeg gætter Barney. Bagani. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Og det her, det var en DB. Det her, det var den danske Brumbass. Hold den flyvende. Der er ingen, der skal.